Hej med jer. I dag skal vi spille blues. Jeg har fundet den her. Blues. Og det er fra Gehør på klaver. Den her blues, den er god, når vi skal til at øve det her med at flytte vores hånd. Og som jeg ser det, så kan man vælge at spille melodien med begge hænder. Eller man kan vælge at spille den venstre hånd, som er noteret. Til sidst så skal vi prøve at spille til et lille backing track, som jeg har lavet. Men vi skal lige lære sangen først. Det er den samme figur, som går igen igennem hele sangen. Og det vil sige, det er første finger, tredje finger, femte finger, tredje finger og første. Så laver den sådan en figur på C. Vi starter med tommeltot på C. Den næste figur, næste takt, der flytter vi hånden, så vi har tommeltot på F. Og så laver vi akkurat samme figur med første, tredje, femte, tredje, første. Så skal vi tilbage igen på C to gange. Og det kommer en gang til. Det her tegn. Det betyder bare, at vi skal spille akkurat det samme, som vi lige har spillet i den foregående takt. Det er også det, der er beskrevet heroppe. Så nu har vi altså spillet hele første linje, en gang på C, en gang på F og to gange på C. Anden linje starter op på F, og der kommer den to gange. Og en gang til. Så kommer den to gange på C. En gang mere. Så kommer den på G. Så vi finder G med tommeltotten. Placerer resten af hånden. Til F. Og så tilbage på C to gange. Lige nu spillede jeg nodeværdierne som jello-noder, altså 8. del. Men hvis vi kigger lidt nærmere på nodebilledet, så er det ikke helt jello-noder. Det her det er det, der hedder en punktering. Så den får sådan lidt en anden rytme. Den siger sådan her. Prøv at gøre det sammen med mig. 3, 4. Bam. Ja, prøv lige at rykke til F, og så spiller vi den der. 3, 4. Og så tilbage på C. Nu. Igen. Og så skal vi rykke hånden op på F. 3, nu. Og igen. Og så tilbage på C, og vi spiller nu, igen, og så skal vi på G, den er heroppe lige ved siden af F, nu, og den kommer kun én gang på G, så skal vi tilbage til F, nu, og så skal vi på C. Igen. Nu er min anbefaling, at du lige sætter videoen på pause, og så lige får øvet de her tre positioner, sådan at du kan skifte imellem dem, uden at gå i stå. Når du så er klar, så prøver vi at spille den sammen, bare én gang, men i tempo.
Godt. Nu prøver vi at spille den sammen i tempo. Helt forfra på C. 1, 2, 3, 4 og C. Og til F. Og til C. Og C igen. Og til F. Og igen på F. Og til C. Og igen. Og på G. Og på F. Og på C. Og C igen sidste gang. Sådan er sangen. Så er det, som jeg siger, at man kan vælge at øve akkurat det samme, som vi lige har gjort i højre hånd. Det kan vi også gøre med venstre hånd. Man kan også vælge, hvis man hellere vil, spille den venstre hånd, der er noteret. Den venstre hånd, der er noteret, det er C og G. Så når du laver den på C. Når vi så rykker til F, så er det F og C. Og den sidste akkord, når vi rykker til G i sidste linje, så er det G og D, vi skal have fat i. Men som sagt, du bestemmer selv, om du har trænget til at øve noget mere bevægelse med venstre hånd, eller om du helst bare vil have den placeret. Du kan også gøre det endnu nemmere for dig selv og bare spille grundtonen. Så når det er på C, så spiller du tonen C. Så der er flere muligheder for at udvide lidt og for at øve forskellige ting. Det sidste vi skal, det er, at vi skal prøve at spille den sammen til det her lille backing track, som jeg har lavet. Og i det backing track, der spiller vi den igennem to gange. Og jeg kan gøre det, at jeg første gennemspilling, der spiller jeg den venstre hånd, der er noteret. Og anden gennemspilning, der spiller jeg melodien. Og du mærker selv efter, hvad du har brug for at øve. Jeg sætter backing tracket i gang, og så er vi klar. Og 1, 2, 3, 4. Så spiller jeg melodi. Sådan var den. Jeg håber, du har hygget dig med at spille sammen med mig. Og jeg glæder mig til at se dig igen på musikskolen. Hej hej.